Hej. I dag skal vi se på, hvordan man ganger store tal med hinanden. Og vi kan starte med et simpelt eksempel. Vi kan sige 123 gange med 14. Det der så er, det er, at man skal selvfølgelig vide, hvordan tallene hænger sammen, altså at vi har at gøre med et tal 14, hvor der er 4 ener og en 10'er i, og et tal 123, hvor der er 3 ener, 2 10'er og en 100'er i. Og når man ganger tallene sammen, synes jeg, det er nemmest, at man egentlig ganger fra højre mod venstre, altså at man ganger de 4 ener, der er 14, over i de 123, og efterfølgende den 10'er, der er 14, over i 123. Det gør man på følgende måde. Man siger 4 gange 3, det er 12. Så skriver man enerne hernede forneden, og 10'erne i mente. Så siger man 4 gange 2, det er 8, plus den ene, vi havde mente, det er 9. Så siger man 4 gange 1, det er 4. Nu er vi gange enerne igennem, så skal vi så gange vores 10'er igennem. Og når man ganger med en 10'er, så skal man lige starte med at sætte 0, og jeg plejer lige at sætte en prik i midten, for så ved man, at det er en 10'er, man har sat. Så ganger vi 10'erne igennem. 3 gange 1, det er 3. 3 gange 2, røvl. 1 gange 2, det er 2. Og 1 gange 1, det er 1. Og så har man to tal nu, som man så kan lægge sammen. 2 og 0, det giver 2. 9 og 3, det giver 12. Og 1 i mente. 4 og 2, det er 6 plus 1, det er 7, og så har vi et tal til sidst. Og så giver det altså 1722. Vi kan prøve en lidt sværere en. Prøv lige at tage en ny diatal. Så kan vi sige 2314 gange med 27. Igen fra højre mod venstre, og vi starter med enerne. 7 gange 4, det er 28. 8, 2 i mente. 7 gange 1, det er 7 plus 2, det er 9. Så siger vi 7 gange 3, det er 21. 2 i mente. 7 gange 2, det er 14, plus 2, det er 16. Så skal jeg gang med min 10 herovre. Og så er det, jeg lige sætter et 0. En prik. 2 gange 4, det er 8. 2 gange 1, det er 2. 2 gange 3, det er 6. Og 2 gange 2, det er 4. Og så, hvis jeg gjorde det på papir, så ville jeg lige have sat mig en streg, så ved jeg, at jeg skal lægge det sammen nu. Og så siger man, 8 plus 0, det er 8. 9 plus 8, det er 17. Og 10 er ved mente. 1 plus 1 plus 2, det er 4. 6 og 6, det er 12. En i mente. Og så giver det 6 i alt her. Så har vi 62.478. Det var alt for denne gang. Vi vender tilbage en anden gang. Hej hej.